Datamaten, EDB-maskinen, elektronhjernen. I dag lystig underholdning, menneskets slave. Men allerede i år 2000 vil disse maskiner være i stand til at besejre selv den største menneskelige stormester i skak. Ikke fordi elektronhjernen på nogen måde er den menneskelige hjerne overlegen. Tværtimod. Snarere fordi disse maskiner besidder denne irrationelle kvindelogik, der gør, at de har svært ved at acceptere et nederlag. Og derfor på barnlig vis vælger at destruere brættet. Skakmat. Men alt det der er lige meget. For herefter går alle datamater sammen og danner en stor moderdatamat, 60 meter høj, som angriber menneskeheden i et slag uden for Næstved. Men menneskeheden vinder ved hjælp af smølfer og skakbrækker. Vinder menneskeheden over datamaterne. Men alt det er lige meget, for der kommer tripoderne fra det ydre rum, der smadrer os alle med deres røntgenstråler. I næste uge skal vi lære, hvordan man laver sit eget solur.